De damer og herrer, velkommen til en video, hvor jeg lige vil pointere den gamle myte med, at myreture altid er på sydsiden af træerne. Det er ikke sandt, og det har aldrig nogensinde været sandt. Det er ofte, men man må ikke navigere efter det, og det er ikke en tommelfingerregel eller noget. Fordi her har vi en myretue, som er ganske levende, og det nærmeste træ, det er birken her. I har en skygge, som I kan se på, hvad vej syd er, forudsat at I har cirka klokkeslæt. Hvis man nu siger, jamen det er overskyet, ligesom det var for et par dage siden, der er så mange skyer, så der er ingen skygge er. Det er aften, det er mørkt, vi kan ikke se noget, vi har ingen sol at gå efter, og stjernerne er blevet blotte af enten bevoksning eller af træerne. Så kommer vi her, og vi tænker, hov, ja, jamen, myretue, træ, myretue altid sydside træ, godt, det vil så sige, at syd er hen imod os. Nej. Vi prøver at tage vores kompas frem, og der ved vi, at den magnetiske nordpil, altså den røde, den peger mod nord, så nord er den der vej, vest, øst hen er mod os, og syd til venstre. Det vil sige, at myretuen ligger på østsiden af træet. Hvis vi nu kom her, og vi navigerede efter det, så vil vi gå 90 grader forkert. Det kan betyde meget, hvis du skal gå langt, hvis du skal finde frem til et sted, tilbage til et sted, eller noget lignende. Så aldrig nogensinde husk på, at myreture ligger på sydsiden af træerne. Myreture ligger på solsiden af træerne. Og det der, hvor mange tænker, jamen det er da også sydsiden. Nej, fordi myrerne, de har været så kloge, så de ved godt, jamen de grænder, der står her, og de træer, der stod før, det skyggede så meget. Så vi ligger da godt nok lige her. På den her side. Og se lige nøjagtigt uden for skyggen. Naturen er ikke dum. Det er kun også mennesker, der er det. Så husk, myretue er på solsiden af træerne. Hvis man overhovedet skal drage nogen sammenhæng mellem myretueplacering og træerne. Det er et spørgsmål til et andet video. Men skriv lige det bag ørerne. Vi har lige et eksempel mere her på myreturs placering og kompasretninger. Lidt sjovt. Her er myreturen placeret på vestsiden af træet. Så fuldstændig modsat side af træet. Så bare lige for at pointere. Myreturens placering har absolut intet med kompasretninger at gøre. Jeg har den teori om, at myreturene har placeret turen lige nøjagtigt der, fordi det er ud til det åbne stykke, ud til lyset, ud til solen, ud til varmen. Så igen på solsiden af træet, eller af forankringen, eller hvad det er. De er bygget op af. For hvis de er bygget det på sydsiden, altså derom, har det været i læ for alle grænderne, der er her. Og 20 meter derfra, der har vi det sidste eksempel. Vi har tre der. En lille tynd træ. Jeg har tre der, der er lidt større. Et der. Et der. Og et der. De der tilhængere af, at myreturen ligger på sydsiden af træerne. Hvad for træ skal du gå efter? Det tykkeste, det højeste, det smukkeste, det grimmeste, det nærmeste. Hvis vi tager det nærmeste, så er det det træ der. Lad os hive kompasset frem. Turen er på nordsiden. Ja. Af træet. Så nu har vi øst, vest og nord. Vi mangler bare syd.
Det har jeg så set flere steder her i skoven. Så det er det selvfølgelig også, fordi det er jo i det tilfælde på solsiden. Men rigtig godt eksempel på, at du aldrig nogensinde må bruge det som nogen regel. Og det samme gælder mos på træerne. Mos gror på skyggesiden af træerne. Ikke på nordsiden, men på skyggesiden. Og hvad er så skyggesiden? Ja, det er der. Det er der, hvor skyggen er. Så nemt er det. Så aldrig nogensinde navigere efter, at myretur ligger på sydsiden. Aldrig nogensinde navigere efter, at mos er på nordsiden. Det var vist det. Tak fordi du så med.